træning til dagligt. Ja, med at solcenter. Hvad med dig? Ja, bodybuilder. Nå. Hvor har du været? Jeg har været i biografen med Lars. Det har jeg jo så. Nej, du har ej. Godnat, mor. Godnat. Det er jo ikke, fordi jeg sådan er en taler i den forstand. I wish the best for our future. For you and me. Har du tid til lige at snakke? Jeg har været i toilet. Hvad for noget? Jeg tog det ned, fordi jeg har snakket lidt med Bent. Og... Ja, sådan lidt forskelligt. Det er jo et fantastisk flot land dernede. Utrolig sød befolkning, fordi de er jo flotte jo. Hun fortalte mig, at det var lettere at finde en pige. We have some very, very nice young ladies here. You like big tits or small tits? Or maybe you want someone young? Very big muscle. Can you show me your muscle? Is it you, Jim? Swadeka. Do you have wife in Denmark? No, I've never been married. Vil du godt være sød og gå ud nu? Skal jeg med dig? Hvad har du tænkt dig, der skal ske nu?